nu skal I se noget smart. I hvert fald, hvis I slås med strømpepinde, når I skal strikke strømper, ærmer eller små omgange. Ja, nogle gange de der 5 pinde, de kan blive lidt en pestilens, både at holde styr på i sofaen, men også at man har mange skift på en omgang. Så vi har taget brug i de nye Adi strømpepinde. Det er de her. Og det består simpelthen af 3 meget små rundpinde. Så det er en pind, der er fleksibel. Og dem er der så 3 af. Så de 2 sidder maskerne på, og man strikker med den tredje. Og så har de også tænkt sig om, at de, så spidserne er forskellige. Den ene spids er meget spids, og den anden er rund. Og det er sådan lidt afhængigt af, hvad garntype man strikker i, og man kan lide at strikke med en spids eller en rund pind. Så denne her metode gør, at man kan få et meget nemmere forløb, når man skal strikke på de små pinde her. Og til trods for, at de ikke er ret lange, de er 21 cm, så er der faktisk noget at holde ved her, for det kan også tit blive problemet på små pinde, men jeg synes, man har fornemmelsen af, at man har pinden i hånden her. Og så er det simpelthen bare at strikke derudaf. Man slår masker op på samme måde som på almindelige strømpepinde, bare her er det jo fordelt på 2 pinde. Og det går altså snilt på de her. Og så ved jeg også, at mange har kæmpet med, at man tit får sådan en løs maske, en overgang imellem, når man skifter fra den ene pind til den anden. Og det skal jeg også lige vise jer et smart fif til at undgå. Her er det en rib, vi strikker 2 ret og 2 vang. Og nu nærmer jeg mig skiftet til pind nummer 2. Og jeg afslutter pinden helt på normal vis her. Sådan her. Men når jeg så skal starte op, så når jeg skal strikke den første maske her, så normalt vil jeg gå ind og stikke pinden ind i masken for at strikke den ret sådan her. Men ved at jeg stikker den bag om den tidligere strømpepind, sådan her, så får jeg en kortere snor, og på den måde kan jeg stramme masken bedre op. Og det gør simpelthen den forskel, at jeg ikke får den rille i overgangen. Nu skal I prøve at se, fordi da jeg startede på strikketøjet, der gjorde jeg det på traditionel vis. Og det gav simpelthen den åbning hernede, altså hvor ligesom maskerne ikke trækker ordentligt sammen. Lige så snart jeg gik over til at stikke pinden bagved her, jamen så falder det fuldstændig sammen, så kan man ikke se overgangen imellem maskerne. Så har du nogle gange været lidt træt af at slås med strømpepindene, så er det altså værd at prøve de her Adi med 3 små runde pinde. De findes i størrelserne fra 2 mm op til 5 mm. Og en sidegevinst, man har med de her Adi strømpepinde, det er, at de også er rigtig gode som hjælpepinde, hvis man skal strikke snoninger. Så fungerer denne her pind super godt til at have de der masker, man skal strikke foran eller bagved arbejdet. Den fungerer fint som en lille hjælpepind. Så ja, det er svært at sige, om du kan lide den type strømpepinde, men den eneste måde, du finder ud af det, det er simpelthen ved at prøve dem. God fornøjelse!